Jeg er Kalleman 812, og det er så afsnit 8 af den her Let's Play-serie, og vi har stadigvæk Crafter Cat med. Hej. Ja, lige præcis. Og vi kan se, at hun har fået det chique outfit på i dag her, med lidt læder og, og jern blandet Et... ja, meget, lækkert look. Ja, det er meget haute couture, det der, tror jeg. Og jeg har lige bygget en lille bitte smule på min væg/hus oven på væggen. Jeg kommer nok til at bygge den her videre en lille smule mellem afsnittene, fordi at nu er vi ved at være afsnit 8. Vi kan simpelthen blive ved med at bygge på den her i 8 afsnit. Nej, så bliver det for kedeligt for jer, ja. Så vi vil give jer noget adventure. Lige præcis, så vi skal ud og jage et eller andet. Det kan være, at vi skulle mine det. Min, lige præcis. Men i hvert fald... Og derfor har jeg den fantastiske udrustning på. Noget rustning. Men du har også lavet noget rustning til mig, havde du ikke? Jo, jeg har lavet jern til dig, og jern og leder til mig selv, fordi jeg tænkte, at du er mere tart, så du havde brug for mere beskyttelse. Ja. Jeg skal lige have en forklaring på, hvorfor vi har jern, en iron hoe, men vi har ikke en iron pickaxe. Det har vi også. Okay, og det har vi også, ja. Men hvorfor har vi iron hoes overhovedet? Er det nødvendigt at have? Nej. Okay, det var lige, om jeg bare nysgerrig. Hvorfor er du så besværlig? Jeg var meget nysgerrig. Ja. Godt, så har vi vist fuld udrustning her. Så har vi det, der skal til. Du ser godt ud, Kasper. Jeg ser her godt ud. Etter. Vi skal ned med noget med, der var en mine herover eller? Altså, jeg har gravet lidt, men der, jeg har ikke gravet så meget. Det gjorde jeg lidt i slutningen af sidste afsnit. Jeg gad ikke rigtigt. Det er jo. Nu kigger. Du er så også bare en tøsdreng. Hey, der var noget kul. Hey. Det er skide flot det her. Du har simpelthen lavet en lille mine nedgang skagt. Jamen altså, jeg tænkte, at hvis vi skulle grave meget langt ned og prøve så vi kunne finde nogle diamanter, så er vi nødt til at grave sådan relativt langt ned. Ja, vi er så på 49 lige nu. Så vi har et godt stykke vej ned igen. Mobber du mig, Kasper? Nej, overhovedet ikke. Det er fint. Det er fint. Det skal ikke tænke på. Der ved jeg ikke, er du sådan en, der graver med din iron pickaxe, når du graver, fordi du har en, eller hvad? Hvad tænker vi med hensyn til gravel og sådan? Jamen, jeg er bare for nærig til at, at bruge den, så jeg bruger stadig ikke min stone pickaxe, indtil jeg... Jeg har slet ikke taget en stone pickaxe med. Okay, det er altså det, jeg har primært. Jeg har bare én iron for lige at... Hvad kan man den der går hurtigere at tage med... Svær. Det er det, du siger. Du er svær, din idiot. Det er det, du siger. Ja, det var ikke så spændende, det her. Okay, den er rigtig fed, hva'? Fed mineskak, vi har fundet. Kæft. Den første mineskak, det... That's the shit. Men her, hvor jeg har lært et gammelt trick med, hvor der er... Jeg har lært, at hvor der er mineskak, det er der som regel noget nedenunder, eller ovenpå, eller ved siden af, eller... Ja. Eftersom det ikke rigtig kan være ovenpå, så... Men ikke også, når der er, det, hvor der er jord, har jeg lært, der også er så lava i nærheden, eller sådan noget, som du har sagt. Det ved jeg sgu. Jeg har vel fundet en masse jord. Fedt. Der var ikke en skid. Nej. Nej, jeg kan heller ikke høre nogen mobs. Det er jo sådan relativt godt for sådan en som dig, men... Jeg kan så se dig på den anden side af min mur her, eller hvad? Hvor fanden er du kommet den vej? Jeg graver bare. Jeg prøver at lede. Okay. Så der er jeg også bare for perfektionistisk til de der en gang. Det synes jeg simpelthen er så grimme. Okay, der var noget der, eller hvad? Det tør jeg ikke rigtig. Jeg tør ikke. Jeg ikke lige det. Men du tør ikke, eller hvad? Nej. Så der er jeg jo så modig nok. Jeg vil bare lige sige, at det virker meget komisk, at jeg det første knæk, jeg laver, så finder jeg den her. Jeg vil godt lige sige, at jeg bruger ikke X-ray, eller noget som helst. Sikker? Ja, det ville være sådan ret nederen. Med hensyn til, ja, snyd. Jeg snyder ikke. Nej. Jeg er en fantastisk kvinde. Jeg snyder ikke. Jeg er meget ked af, at I kan se det for mig. Igen. Er du kvinde? Ja, jeg er en kvinde. Til dem, der ikke ved det. En vidunderlig kvinde. Crafter Cat lyder heller ikke så maskulint. Og hør lige med det også, så får jeg en creeper lige i fjæl. Der er en edderkop. Er det meningen, jeg skal hjælpe dig? Jeg hader de der klamme røde øjne. Hvad er det, lille svin? Chill. Sådan. Den har ikke gjort dig noget, vel? Jeg skal lige passe på det der med at slå mig i ryggen, ikke? Vil lige... Hallo.
Vi havde et uheld med en creeper tidligere. Der er altså jern hernede, vil jeg så lige sige. Jamen, der er jern over det hele, som regel, når du finder sådan nogle mineskakter. Nej, lige her er der jern. Der er ikke jern nogen andre steder, end hvor Kalaman siger det er. Præcis. Sådan er det bare. Der er også... Der er det bare så fantastisk, det her. Der er masser af guf her. Nå, så der er mere guf, mener jeg, skeletter, der kan gå igennem vægge, åbenbart. Det har jeg på filmen der. Fedt. Hvad sker der for den her? Se på, det ikke bare tåger. Nej, den er da helt underlig. Nå. Og nu er den væk. Nej, den var der. Kom så, dit lille svin. Har du så overvejet, at det er en bok? Oh, der var vand. Oha, nu er ikke noget med at drukke sig selv. Okay, den dropper vi, den der. Det er da en vild underlig gang, det her. Det er sådan nogle meget små, snørklede gange, det her. Ikke sådan noget... Hvorfor tror du, de forladte? Skulle der ikke nogen, der gider bo sådan et lortested? Ej, jamen altså normalt, når jeg har fundet en mineskak, så er det da sådan nogle rimelige... Har du fundet en mineskak? Som regel, så er der altid et eller andet guld, der mangler i mineskak, der jeg finder. Hey, what? Hvorfor? Nå, men så skal jeg lige tjekke det her. Man skal også kunne finde op igen, ikke? Er det, det er et krav. Ej, Kasper, prøv at høre. Nu synes jeg, du piver. Tag dig sammen. Ja, det kan du så vide, når du er en erfaren survival-spiller. I mineskak, ja, der er der altid de der rails i, ikke? Ja. Kan man så ikke sætte den i stand og så rent faktisk bruge den? Jo, men er det grimme nederen, hvis der kommer en creeper? Men det skal man selvfølgelig undgå. Men vi kan tage noget af de der strings med hjem, så vi kan lave en seng. Vi kan holde uld ud af det. 4 strings i en firkant, så får vi en uldblok, og der er som regel strings over alt i sådan en mineskak. Så sådan, så får du det også, hvis du smadrer en cave spider. Så vi kan jo være heldige. Og cave spiders, det er dem med gift, eller hvad? Ja, det er dem, der gør det ret syg. Super. Du har ikke sådan styr på det, eller er det fordi, at du er bange for, at der ikke er andre, der ved, hvad en cave spider er? Hvad fanden er det for noget? Så graver jeg ned til et skelet, altså hvorfor skal det stå der? Jeg synes faktisk, det er det ret sjovt. Og du vælger også bare den mest latterlige vej. Altså, hvem fuck godt den der vej? Men det er fordi, der er jern lige nu her. Hvorfor står den og slår på mig? Fordi den er tart. Nå, men så må vi heller lige få... Pas på dernede. Drab. Når du hugger, er sådan okay, smart. Der var ligesom en gang hernede, ikke? Gå nu væk derfra, så du ikke dør, ikke? Jeg dør aldrig. Hvad du selv tror på det? Jeg kan ikke dø. For helvede, Kasper. Så er der nu sammen, ikke? Hvordan kommer du så op nu? Bygger en gang op. Nej, det kan man ikke. Nej, det kan jeg godt se. Det kan man jo. Det er lige noget mad, ikke? Prøv at høre, vi kan måske lave en lille afstemning. Hvis ikke der er en af os, der dør i det her afsnit, så prøv lige i jeres kommentarer og lige skrive, hvem I tror dør først. Om det er nej, mig eller Katrine, fordi jeg har på fornemmelsen, at det bliver Katrine, der dør først. Hvorfor? Er det fordi, du kommer og slagter mig i ryggen, eller hvad du siger? Nej, det er bare det der... Den der er lava her. Vandting... Du er ikke så påpasselig som mig. Jeg går med livrem og sigler. Ja, det er stille, også ret nederen. Tager det stille og roligt, ikke? Jeg gider se på sådan noget, altså. Men der er ikke nok, det er ikke action-pack nok. Det er jo ikke Paradise, vi sidder og... Prøv at høre her. Nu stopper du lige, ikke? Vi laver ø-rod næste afsnit, så er der en, der bliver stemt hjem. Jeg kan godt lide, hvad jeg siger, Paradise, og så begynder du at tage Robinson. Ja, nu kæft, fordi hvad hedder det så? Så hedder det samling eller andet Paradise. Du er ikke så lidt flabet, hva'? Prøv at tænke, hvis du det, så er nogen, der rent faktisk godt kan lide Paradise. Ikke fordi jeg godt kan, men... Ja. Det er det samme med Justin Bieber, det kunne vi også så snakke om. Så er der også nogen, der godt kan lide ham, og så det som man det, ikke? Ja. Der var lige Subway her forleden, er jo kommet de der Joe and the Juice er lige været i pressen, fordi der var en medarbejder, der havde skrevet, at hver gang man gav et tip, så døde der en Bieber-fan. Og det havde Bieber, Justin Bieber fanklub, så været rigtig, rigtig sure over. Så de så har boykottet Joe and the Juice, og nu har direktøren måtte gå ud og sige, at de elsker Justin Bieber i Joe and the Juice, fordi at han er så fantastisk og har undskyldt mange gange, og medarbejderne er blevet fyret, som kom med den der. Lol. Ja, det er rimelig... Hvordan kan man elske Justin Bieber så meget? Ej, kan man nå, skim med det. Han ser fint, ikke?
igennem af sin grydefrisyre. Det har været populært en gang i 80'erne og sådan noget. Ja. Det tror jeg ikke, vi snakker om. Altså, jeg vil sige, der var også kvinder, der havde det dengang, jo. Kvinder? Nå, du er kvinde, ikke? Ved du, har du set de her melon seeds herovre? Og pumpkin seeds, har du set det? Hvor kan du få noget den henne? Det er jo en vild det her, lige ved siden af dig, hvor du stod. Ah, flot. Jeg har lige taget dem, men flot. Nu er der, har vi 6 melon seeds, så nu skal der eddermame laves melonfarm. Der har jeg et rigtig godt udkast til en melonfarm, hvis det er, du er i tvivl. Ja, du kan ikke finde ud af at lave en, men hjælper mig. Fedt. Og jo. Der er godt nok meget jern hernede. Jeg er mister melon. Ved Kasper, du kan jo ikke være selv finde ud af det. Du er nødt til at hjælpe andre. Altså, jeg har 37 jern nu. Jeg har 41. Som jeg også kan se, så husker hun ikke det hele. Husker ikke det hele? Ja, der var lige noget jern, du ikke havde taget. Er det ikke ret lige meget, når man har så meget? Det godt lade, en anden gang var det godt lade være med at gå og komme bagfra og skubbe til mig. Jeg troede, du var, og så var du så lige sådan en hvid ting ud af øjenkrogen, så tænkte jeg, det var et skelet. Jeg har faktisk ikke, min lyd er også ret lav, så jeg kan ikke høre så godt de der monsterlyde. Det lyder som om, du ikke har verdens bedste fordel. Er det fordi, du vil være gammel? Nej, sådan lidt udslidt? Det er udfordringer. Ja. Okay, jeg lige hoppede ind i det der spindelvæv, det var der mest belastende. Awesome. Ja, er jeg ved at gå alene her, eller hvad nu? Ja, men jeg smuttet på udflugt, ja. Du, altså for helvede, Kasper, du er for langt. Der er en enderman nede i sådan en gang her. Plejer der at være det? Ja, det sker. Altså, jeg har oplevet det rimelig mange gange, men jeg ved ikke, om det bare skyldes den nye opdatering. Hvorfor kan man ikke slå på dem så? Nå, det kunne man så også godt, man skulle bare slå ordentligt, åbenbart. Jeg skulle bare stoppe med at pive og slå lidt hårdere. Hvor bliver den så af? Teleporter sig, og så lige pludselig kommer den bagfra, så du skal ikke bruge det, og jeg kommer og nakker dig bagfra nu. Men hvor kommer den så hen? Den er ikke kommet endnu. Den skal nok komme, medmindre du har slået den ihjel. Det tror jeg ikke, jeg har. Hvordan kan du være i tvivl? Jamen, det har jeg ikke så, men hvorfor kommer den så ikke? Kommer den? Skal jeg vente i lang tid, eller hvad? Det ved jeg ikke, Kasper. Jeg ved ikke, hvad der skal være nakke. 3 højt der, hvor en enderman skal hen, ikke? Der er fyldt med altså, vand her. Altså, den slår sig selv i hjælpe. Hvad fanden er det her? Hvad? Det er da helt vildt underligt, den her gang her. Ja, men det er ikke helt noget robora for i hvert fald. Der er sådan et helt firkantet rum med vand ind i. Okay, det er ikke helt firkantet, hvis jeg siger. Altså, nogle gange så ligner det noget, der er skabt af noget, der kunne ligne world edit. Ja, præcis. Sådan en helt rød firkantet ting. Jeg tror, du skal over til mig, fordi det her, det er et stort ting. Er du bange? Ja, jeg er faktisk lidt bange. Det er rigtigt. Man er lige en, og der kan komme op og beskytte mig. Hvad fanden er der derinde? Undskyld. Men Kasper, du er ikke helt lige så spændende som en edderkoppe mobspawner. Har du det? Nej, jeg troede lige, der var en. Nå, for det er de cave spiders, så, ikke? Jo, så kunne vi jo vise dem det. Hvis de alle sammen bare halvt så kloge som dig. Jamen, jeg er ved at vive mig meget langt ned nu her. Jeg har fundet de der rifts. Ja. Det er du også, eller hvad? Nej, jeg kan ikke se det nogen sted, men jeg går ud fra, det er den, der er lige ved siden af her, hvor jeg står. Vi kan jo prøve at hoppe ned. Og fyldt med lava ned i bunden. Nej, der er godt nok kun vand her. Det var da kedeligt. Ikke her med mig, eller? Nej, det var ikke ved dig. Forever alone, Kasper. Forever alone. Jeg kan ikke engang finde op nu. Jeg håber, jeg kan se dig nu. Jeg kommer lige hen til dig. Okay, godt nok. Så ikke bare lige. Jeg kan ikke se dig. Jeg ved ikke, om det er, fordi jeg er blind. Det tror jeg. Ja. Tada! Nej, det var, hvor fanden er han? Nu håber jeg mig igennem den her mur. Ah, der er du. Hej Kasper. Åh, pas på dig, gravel. Nå, men jeg er hernede. Der er lige glade dage her. Ja. Hej Kasper. Pas på dig, dør. Ja, det tror jeg også.
Nu har jeg jo vand med. Plejer du at have vand med, når du er nede i minerne? Nej, hvorfor skulle jeg have vand med? Til lavaen. Så kan man slukke lava. Se, det her, der er den der. Wow! Oh, fuck you, man. God. Ja, nu ved vi så også, at han er sådan en stikker, der bare prøver at slå andre ihjel, fordi han ikke selv vil komme til at ligne i livet. Hold da op. Vi snakkede om, at du døde først, ikke? Ja, jeg har det svært, Kasper. Be careful. Men hvad skal man så hernede egentlig? Der er ikke rigtig så meget her, kan jeg se. Skal vi hen på den anden side og hernede til hjernen er måske? Ja. Det er en ret træls rift, fordi der er så meget lava over det hen. Det er ikke rigtig brugt en skid. Det du kan bruge til noget, det er alle de caves, hvor der ligger kister med diamant og gold og iron og pisselort. Og de ligger bare rundt omkring på gangene, så det er bare med at finde dem. Jeg bygger altså brede gange, jeg skal ikke nede. Sådan. Det er godt. Så tager jeg noget kul, for vi har faktisk ikke særlig meget kul, vil jeg lige sige. Nej, vi skal også have noget at brænde, eller til at brænde hjernerne. Hvorfor lavede du en gang derovre, hvis du alligevel ikke gik derovre? Fordi jeg turde ikke alligevel. Fedt. Ja, skulle jeg kigge ned. Tudsjæs. Præcis. Men hvorfor er der ikke så, der er sygt, der er så mange monster hernede? Nej, jeg synes det er ret nederen faktisk, for at være ærlig. Nederen? Jeg kan godt lide, at der ikke er nogen monster, men jeg vil bare gerne have, at de enten melder ud, om de er der eller ej. Ja, men det virker bare ikke så logisk, at der ikke er så mange. Lige sige, hey, vi er her. Har du snydt? Ja. Ja, det er sådan noget, jeg skulle slå monster til. What? Nej, jeg har sagt, at jeg mødte en Enderman før, ikke? Ja, jeg tænkte også lige, om du er retarderet eller sådan noget. Jeg har det på video, hvis der er nogen, der er i tvivl. Jeg kan høre ned og op. Og jeg kan mærke min mave knurre. Ja, det er noget helt andet, tror jeg. Nu er i hvert fald noget kul og noget jern. 49 jern. Ja. Jamen, det kører for dig. Og jeg har 60 jern. Hold da. Ja. Og jeg har også brugt mere tid på at scoute og... Og underholde og skrige ligesom en lille pige. Lige præcis. Det tager også noget tid, ja. Og så bruger jeg jo også stenpickaxe, for at spare lidt på vores jern jo. Det der jern, vi har rigtig meget af, eller hvad du siger? Ja, men det har jeg bare opdraget godt. Kunne du prøve? Man skal ikke bruge de der jern, når man kan undgå det. De der jern der. Og nu løb du fra mig igen. Jamen, jeg synes virkelig, du er den kedelige person. Og løb rundt med en cape, hvor der var så mange spændende ting, og alligevel så vælger du alle andre end de gange, hvor du er... jeg har mere end en stack nu. Jeg har 55, ja. Hvad? Nu skal jeg eddermame give dig kedelig, du. Ej. Nu finder jeg bare det vildeste i system her. Okay, det var så rimelig kedeligt, faktisk. Ja, det er jo godt. Jeg kan ikke huske alle en af de steder, jeg har været inde, så jeg kommer bare til... Jeg ved ikke, hvordan vi kommer op nu. Ej, det er altså ikke vores største problem. Nu tror jeg. Er du sådan en lille tøsdreng? Det er dig. For helvede, mand. Hvorfor sætter du ikke nogle fakler op, hvor du har været? Så kan du i hvert fald se det, hvor der er lys. Der har du været jo. Okay. Chill. Eller... Skulle der ikke nogen grund til at slå folk i hjælp, bare fordi de glemmer at sætte torches op? Du skal fandme lige komme tæt på. Hvis jeg tror, du er et eller andet monster, så håber jeg. Ja. Der er noget heroppe, men okay, men det er typisk ikke en god idé at gå opad, vel? Hvorfor siger du det? Altså, det er vel ikke, der er vel ikke nogen spændende ting opad, tænker jeg bare. Det ved jeg ikke noget om. Jeg synes ikke rigtigt, at vi har fundet noget, som er spændende endnu. Nogle monster, der kommer endnu hurtigere nedad, når de kommer op fra. Forstår du den? Nej. Ja. Hvis de går nedad i monsteren, ikke? Så bevæger de sig hurtigere, end hvis de er på vej opad, fordi der skal de ligesom hoppe op af de der ting der. Mm. Så hvis man går på vej op og møder for eksempel en creeper, der er på vej ned, så kommer den hurtigere i fjæset på dig. Hvis det var omvendt. Okay, kylling. det kunne være så sjovt, hvis du lige døde nu. Nu siger sådan noget.
Jeg fik gravel i hovedet, men altså ud over det, så synes jeg ikke, der er noget farligt hernede. Jo, der er meget farligt hernede. Jeg synes faktisk, der er råsygt. Jeg kan hverken høre eller se monster. Jeg ved ikke, hvor du er henne. Hvor jeg går, er der mange monster. Jeg dræber rigtig mange monster. Ja, stream on. Skal bare da være ved at se videoen bagefter. Mm. Det er godt, du selv tror, du er sådan en hardcore survival dude. Der bare smadrer alt og alle på sin vej. Hvad er det her så? Der er der også noget her. Hvad sagde han? Samlede du mig? Hvor er du henne? Jeg er bare lidt bange her, tror jeg. Nej, der var ikke noget. Der er ikke en skid. Det er en blinkede det her. Nu skal jeg bare lige se. Eller hvad? Er det noget, du siger, fordi jeg ikke må opleve alt det spændende? Ja. Tak, Kasper. Det er det. Du er bare så fantastisk. Jeg er træt af det vand der. Ja, det er pisse selv, det vand. Man kan jo ikke, altså helt seriøst, man kan jo ikke komme nogen steder, når der bare er vand overalt. Nej. Men man kan så slukke for lortet jo. Ja. Du skal finde kilden i hvert fald. Hmm. Eller blokere for det. Eller blokere for det, ja. Så er det sikkert dig, der blokerer, sådan så det så går ned til mig i stedet. Nej. Sikker? Ja. Pis. Vi har i hvert fald en lille gang, at vi skal have udforsket. Jeg tror, der er mange gange, man godt vil udforske, men... Nej. Der sker ikke så meget spændende. Det er egentlig en miniskak, der er egentlig altså ufattelig nem at komme ned i den her. Går det altid bare i ring eller hvad nu, tror jeg, er et sted, hvor vi har været før, måske? Mm. Eller hvad? Måske ikke alligevel. Jeg ved det ikke, nå. Jeg ved ikke, hvor du har været. En creeper, der er på vej ned, som I kan huske, jeg sagde. Og den springer lige om lidt, det er helt sikkert. Det er fucking lort. Nej, lortet sprang også. Døde du? Nej, jeg døde ikke. Så er det ikke sjovt. Jamen altså. Nå, men så har vi ikke været her før. Det må være konklusionen. Men man skal vel egentlig også op en gang imellem, så man ikke ender med at få mistet alle sine ting, når man dør. Hvad er nu det, der rammer mig? Det er altså ikke mig, den her. Ej, det var en skelet. De er fucking syge. Ej, der er edderkopper og skeletter her, alt muligt, mand. Caves? Cave spiders? Nej, det tror jeg ikke. Det er en stor en. Mm. Bare som om det ikke er lige så sjovt, når det ikke er cave spiders. Altså, jeg tror, jeg går mange steder, vi ikke har været før. Altså, ja, lige her er der i hvert fald masser af ting at se til. Jeg ved bare ikke, ej, så er der et skelet mere. Jamen altså. Vil du ønske, hvad der er til at beskytte dig? Ja, jeg vil gerne lige have en, jeg kunne sende sådan fremad af. Jeg er bare lidt nervøs for de der åbne gange, der er. Så kommer de lige pludselig fra en anden side lige pludselig. Ej, der er også en edderkop her. Hvad sker der? Skal nok lige passe med, at du dør. Jeg dør ikke. Jeg er fandme rad lige nu, det må jeg sige. Det er rigtigt. Ja, det er jeg godt nok. Kylling. Må jeg finde en ko? Må jeg finde en kylling? Ja. Far var størt, han synes, han var god. Hvad er det for noget her? Ja. Jeg tror også, du skal herned. Det er det her, det er the place to be. Ja. Det er ikke længere, jamen det er ikke længere, det er ikke længere de der skagt, miniskagter. Det er bare okay. Cave systems. Jeg kan se dig. Kan se dig. Hvor er du? Under mig? Ja. Kan lige prøve at komme op, hvis jeg kunne det. Eller? Nu kan jeg så høre ned og komme også igen. Du er ikke ved at dø, vel? Nej, men hvor blev du af nu? Jeg er på vej ned. Jeg var ikke under dig, sådan lige under dig. Nå. Det er også pisse nemt at vide, når du ikke siger det, ikke, Kaffer? For satan da. Nå, jeg kan ikke se dig nu. Jeg kan se dig. Okay, så kom der ned. Jamen, så står du stille. Jeg står stille. Der er du. Der er du. Hey, hey, her. Hey. I slap dig af, mand. Her. Kom så. Hvad vil du?
Men så kom der med her. Men jeg vil godt lige have den der. Ha' den der. Vil du gerne have mig slået hjemme, er det der? Er det her noget, vi skal? Ja, præcis. Jeg prøver at gå herned. Her lige hvor du var nu, der var masser af edderkopper og alt muligt. Men du kan gå ned længere ned. Du kan gå videre ned her, men der er også der er jo jern og alt muligt. Fyber. Ha ha ha. Døde du ikke næsten? Nej. Nå, det ser sådan ud. Fedt. Du var nok sød ved mig. Ja, men jeg kan da godt lide, når du... Altså, meget liv er du, Kasper? Jeg har fuld liv. Men så er det ikke sjovt. Tudsjæs. Nu er det flere fakler. Har du brugt dem alle sammen? Ja, jeg sætter masser af fakler. Du sætter også... Kasper, kommer du ikke lige hernede en lille tur? Jo, hvad er det? Der er bare nogle fantastiske ting, jeg godt vil vise dig. Jo. Er det diamant? Nej, det er faktisk mest den creeper, der står deroppe. Er du prøver at lokke mig ned i en fælde, eller hvad? Ja, den er lige der. Ja, lige der. Nej, nej. Den går efter dig, heldigvis. Ej, fuck. Kasper, hjælp mig lige, for jeg ved. Åh, hvor er du ond, mand. Jeg havde glemt at tage det frem, dit lille... Enderman, tager du den? Enderman? Det er nok den, jeg har ramt tidligere. Ja, pas. Hvorfor går den ikke selv til angreb, eller hvad? Nej, jeg har sådan relativt fred. Så når du forsvinder den, hvad så? Så kommer den lige pludselig igen. I hovedet på dig. Det gør den bare, ikke? Det gjorde den anden så heller ikke. Så er det bare, fordi de er kedelige. Det er nok fordi, når man er nede i sådan en cave her, så kan de ikke finde ud af det. Hov! Så kom den så, det dumme svin. Hvad så? Kommer den så tilbage igen, eller hvad? Nej, hvad? Jeg slog den, og så forsvandt den igen. Ja, den kommer indtil du dræber. Den er her. Nå, Kasper, hvor meget jern har du nu? Jeg har meget jern. Der er en edderkop. Hvor blev den der enderman af? Jeg ved ikke. Det er ikke mig, der har generet den. Ja, du gik bare forbi. Nej, jeg løb sgu da bare. Jeg er ligeglad. Det er dit problem. Det er dig, du har dum nok til at slå den. Har de ændret sådan, så man skal de svære at slå? Jeg synes, der på en gang, så kunne man bare... Creeper. Hvorfor sprang den så hurtigt? Men det er det, jeg siger, at de springer helt vildt hurtigt. Nej, men sådan, jeg stod ikke engang i nærheden. Har du set edderkoppen op over, hvad du siger? Ja. Hvorfor? Du gider bare ikke at tage dig af den, eller hvad? Jo, men jeg skulle jo op. Nå, jo. Nå, vi har faktisk brugt tiden. Ej, hvor ærgerligt. Jeg synes bare ikke, at vi har fået ned ud af det. Hov, der står enderman der. Creeper. Er det en ny enderman, eller hvad? Jeg døde ikke. Hvorfor kan jeg ikke smadre den enderman der? Det gør det gjorde jeg. Det var den, jeg havde næsten nakket den hele, da du lige kom. Ja, ja. Vi skal herned bagefter, vil jeg lige sige. Det er et fedt sted. Der er en dyb ting. Rift ting. Nej, det er det. Der er meget. Men vi bliver næsten nødt til at stoppe. Vi kan ikke, det vi er allerede gået pænt over tid. Ja. Yeah. Nu går det. Så må vi tage på adventure another day. Jeg vil bare lige sige, at jeg har fundet guld, ikke? Jamen, hvad vil du bruge det til? Ah, det er da bling. Det skal man da altid lige have med. Guld er godt. Ej, så fortæller det bare lidt om, hvor lidt du har forstand på sådan nogle ting. Man kan også bruge det til at bygge med og sådan noget. Det er da fedt nok noget guld. Mm. Du kan lave et kompas til dig. Du har tydeligvis nogle gange problemer med at finde vej, ikke? Hvad snakker du? Ja, præcis. Nå. Det her, det må blive afslutningen, fordi vi når ikke mere end den her gang. Men jeg ved ikke, næste gang kan det være, at vi fortsætter hernede måske, hvis ikke vi er kommet op. Ellers så finder vi på noget andet. Og mit hus deroppe, det... Vi kan altid gå derned igen. Ja, vi kan. Så gå ned igen. Og mit hus, så skulle gerne være bygget en lille smule mere færdigt til næste gang også. Så det kan I glæde jer til. Whoops. Ja, det var alt for nu. Husk at subscribe. Husk at synes godt om, hvis I synes godt om videoen her. Og ellers tak, fordi I kiggede med. Hej hej. Hej hej hej.